Det er onsdag i dag, og vi skal træne bryst og ryg. Jeg er begyndt at få en del inspiration fra Casey Neistads måde at lave videoer på, med at det er lidt flere kameravinkler og lidt mere, historiefortælling ved at flytte kameraet frem for mere statiske shots. Det er ikke fordi det i bund og grund tager så meget længere tid for mig at flytte kameraet til rigtig mange steder. Det er mere bare, at hvert frame, hvert shot, det skal ligesom gå ind og color grades. Så det kan nogle gange tage lidt mere tid, men det behøver jo ikke at være sådan det mest perfekte shot, har jeg lagt mærke til, i hvert fald hvad der gik igen i mange af hans videoer. Det var bare egentlig, at jamen, er det her egentlig et godt shot, og kan jeg bruge det til noget? Altså fortæller det noget om, at scenen ligesom flytter sig? Og det tror jeg, det kommer til at hjælpe sådan senere hen med historiefortællingen gennem en video, frem for det bliver mere bare sådan, nu er vi her, nu er vi her, og nu er vi der, hvis det giver mening. Og som den skarpe gym rat nok har observeret, så er det ikke bare en tilfældig trøje, jeg har på i dag. Det er nemlig den OG David Laid Devon Devian, hvad fuck den hedder. Den der lille trøje, han har på derfra. Jeg var lidt skuffet over den gamle Onyx, eller den Onyx trøje, de har lavet, fordi da jeg først har haft den på under en træning, sådan, det er en compression. Den beregnet til vinter. Jeg troede sådan, den ville være lidt mere åndbar, fordi de havde lavet en anden en, der hed Vital Light. De var lidt mere åndbar. Så jeg var sådan, at nu håber jeg ikke, det er det samme stof. Jeg siger jer, jeg tror ikke, jeg har haft en mere sådan comfy trøje på, der er sådan så elastisk. Sådan, den ser stram ud, men det kan man overhovedet ikke mærke. Altså, jeg er virkelig sådan overrasket over, hvor blødt stoffet er, og hvor dejligt den sidder sådan over det hele. Så nu må vi se, om den er lige så rar at træne i. Onyxen var jeg ved at nærmest at kampkoge i. Altså, der var jeg sådan, jeg dør. Altså, det var som at have en våddragt på. Så varmt var det, men jeg tror om vinteren vil den være super god. Eller hvis man er ude at løbe i hvert fald. Og det er koldt, og det blæser, fordi så synes jeg, den er nok rimelig god. Men den her, hvad er der, 23 grader nu, og jeg er den på, og ja, jeg har det varmt. Det er fordi jeg sidder inde i den her lille fucking sauna her. Men den sidder fucking nice, og jeg føler ikke sådan, jeg er ved at dø i den. Jeg glæder mig også til at se pumpet, hvordan det ser ud, fordi den sidder så fucking godt og med ens patter. Så den får det virkelig til at blive highlightet sådan på en helt dejlig lækker måde. Men jeg er i gym lige om 2 minutter, så jeg skal lige have min pre, og så ses vi inde i gym. Alrighty, det var det for i dags træning. Jeg synes virkelig, jeg fik god kontakt med det hele i dag. Og jeg har spist rigtig godt og prøvet at drikke noget mere end det, jeg plejer, fordi jeg troede, at jeg drak nok i løbet af dagen, selvom jeg får min 2 drikkedunke der og drikker sådan lidt til aftensmad og lidt til morgenmad. Men når man lige vejer det op, så tror jeg ikke, at jeg drak nok vand. Og det er ikke engang fordi, jeg sådan har haft ondt i hovedet eller noget som helst. Det er mere bare, jeg vil gerne prøve at se, hvordan det føles at faktisk drikke de der plus 3 liter i løbet af dagen, fordi det ved jeg ikke får gjort. Selvom det kan nogle gange føles sådan. Så det gad jeg godt i hvert fald blive bedre til. Så dagens træning var egentlig ganske god, især med den her trøje her, fordi shit, den sidder altså virkelig, virkelig godt. Den er mega åndbar, mega elastisk, så jeg troede, det ville være ligesom den der Onyx trøje, der jeg nævnte, men helt anderledes stof, og bare sidder bare meget bedre på en, uden at det er sådan, du føler nærmest, du har et korset på, fordi de der tanktops der, de kan nogle gange sådan sidde lidt tight rundt om maven, hvilket er super godt, hvis du er flad og ikke oppustet noget mad. Det var bare dejligt, at den ikke sådan sidder sådan mega stram med maven, men sådan har det der nice fit, altså snok der ved ens tæt, sådan set. Jeg følte ikke lige så meget for at pose i dag, men I kan da lige se det her lille klip her, hvor jeg lige sådan føler, at en lille pose pump check, bare lige for at se, hvordan tingene de så ud. Nogle gange, hvordan skal jeg forklare det? Lad os sige, jeg har poset nok, føler jeg selv foran spejl, til at sådan det samme billede bliver ikke ved med at give den samme reward. Når du har set noget nok gange, så har det ikke rigtig den samme effekt, fordi sådan, du ved, hvordan det ser ud, det er nice, at det stadigvæk ser fint ud,
men det er ikke lige så belønnende som første gang, du så din første blodår, eller første gang, du så din sixpack, hvor man var sådan, fucking wow, shit, jeg har faktisk muskler lige når man rammer puberteten, når man er sådan helt op at køre, man har bare lyst til sådan, nu skal jeg bare blive fucking kæmpe. Men det er da stadigvæk nice at se, at man holder det ved lige, og det stadigvæk ser godt ud. Nej, jeg føler flexing for mig, det er nice, men jeg behøver ikke at lave en hel flex-video, medmindre jeg ikke føler, hvis det er fordi, jeg føler, shit, det ser fucking godt ud, men jeg tror, jeg er begyndt at gå mere over til at bare lige sådan tjek efter, at det hele det lige ser godt ud, og at jeg er tilfreds med, hvad jeg ser sådan set. Fordi, som jeg har nævnt mange gange jo, mit primære fokus, det er bare at få tingene til at se godt ud på et kamera, og blive god til at color grade, og endnu bedre til at arbejde med lyd, fordi det føler jeg fandme, det er sådan en ting som. Men undervurderer, hvor lang tid det tager at redigere lyd, for at få det til at se godt ud. Især også godt ud på forskellige platformer. Det bliver bedre og bedre og bedre, men det tager fucking lang tid at blive god til. Jeg skal hjem til min kæreste nu, fordi jeg er ved at dø og sult nu, og så skal jeg lige hjælpe en af mine andre buddies med at fixe hans lyd, fordi han er også lige begyndt med at arbejde med lyd gennem mikrofoner, og jeg kan allerede høre, at det var kaos fra hans side, så det skal nok blive godt at se, hvad man kan hjælpe med. Men det er nice. Det er nice at se, sådan at de problemer, andre har haft, eller i hvert fald de problemer, der sådan går igen, det er nogen, som man kender svaret til, eller har en løsning til, eller kan begynde at høre, det er der fejlen den sidder. Det er det sådan frekvensområde, der hvor problemerne er. Og det gør bare ens arbejde, sådan ens workflow meget hurtigere, synes jeg. Men jeg ved, at jeg brænder det her SD-kort heroppe, hvis jeg bliver med at stå i app. Så er jeg kommet ud af et sidespor. Så korter vi lige videoen lidt kortere i dag. Tusind tak for at se med, og så ses vi i den næste.